Det er den mand, der har mumle. Jamen, er det ikke viceborgmesteren af Ildrumpe? Åh, det er altid rart at møde en fan. Jeg stemte nu på geden. Nå, fedt. Er det den ægte Rumpe? Den er skøn og alt den historie, hvis Rumper kunne tale. Du har helt klart ikke set mit one-man-show. Hvor mumle? Den er ude bagved, så jeg kan putte med den senere. Jamen, rens den. Vi har lukket! Emmet, vi skal have mumle tilbage. Den hører til i vores lejr. Den tilhører indbyggerne i denne dejlige by. Eller den, der kan give mig 2.000 dask. Prøv lige at høre. Vores lejrskole falder fra hinanden uden mumle. Så enten afleverer du den til os, eller også må du gå med den Rumpe som hat, okay? Jeg vil aldrig bare give jer mumle tilbage. Det var vores første borgmester, indtil jeres grundlægger skød den. Åh, ja, på grund af et ophedet spil fisk. Mumle havde faktisk en konge på poten, og det er dig, jeg bad den om at aflevere. Det lader til, at du virkelig kan din el-rumpe-historie. Ja, meget bedre end dig. Gider du lige? Ingen kender den her by bedre, end jeg gør. Jeg har boet her hele mit liv. Bortset fra de 2 uger, hvor jeg troede, jeg ville være slæbebådskaptajn som min perfekte bror Daryl. Så bevis det. Hvad med en lille konkurrence om elrumpeviden? Vinderen får murmeldyret. Og Lou, få til at smide noget sur, sød jordjern med i handlen. Du er den dårligste vegetar, der findes. De perfekte til en pakkekalender. Lou, vi har ikke haft andet end uheld, lige siden vi mistede mumle. Hvis vi ikke kan vinde den tilbage, vil lejen være forbandet for altid. Så vil intet kunne redde os fra dette bundløse hold af uheld, mens vi skruer os dybere ned i fortvivlelsens dyb. Wow, når du går i sort, så går du virkelig til. Destiny, det var dig selv, der sagde, at lykken står den velforberedte bi, og jeg har forberedt mig på det her, siden jeg begyndte at komme i lejren. Nå! Gør vi det så? Det kan du tro. Og jeg har skippet frokosten, så jeg tager faktisk noget af det tørre og okay. Almindelig eller krødret? Krødret. Krødret er udsolgt. Så tager jeg en almindelig. Gør det allesammen. Jeg vil skiftevis stille hver af jer et spørgsmål om elrumpe. Den første, der svarer forkert, taber. Parat. Parater. Ew, hun er god. Så på pladserne. Parat. Rumpe. Den første talende i elrumpe var... En snor bundet fast til en dør. Den første læge. En krukke fuld af iler. Byens officielle musikinstrument. Baritone kedel. Det første fag, der blev undervist i på elrumpes grundskole. Ja, den komplette historie om vores flade jord, og hvordan man undgår at falde ud over kanten, som også den dag i dag er et fag. Hvem var elrumpes første sheriff? Tiger med klør, en killing, som sad fast i et geværhylster. Korrekt. Hvordan kan de vide alt det her? Hvordan kan det her være et virkeligt sted? Her kommer en god en. Hvorfor hedder byen Elrumpe? Seriøst? Den er opkaldt efter en elsk bagdel. Hvorfor er den opkaldt efter en elsk bagdel? Der er ikke nogen grund. Den første borgmester var et murmeldyr. Det her er en underlig by. Lou, ved du det? Jeg har den. For længe siden var der en el, der forvildede sig ind i et dynamitskur. Den troede, dynamitstængerne var gulerødder, og det korte med det ulækre er, at dens bagdel landede lige midt i det, der nu er kendt som bytorvet. Bum! Bogstaveligt talt. Hun har ret! Lou har vundet!